fredag den 29. november kl. 24 er alle Vejle Amts Trafikselskabs natbusser på gaden igen. Der køres hver nat efter fredag og lørdag, til og med lørdag den 21. december. Fra de fire store byer i amtet hver hele time fra kl. 24 til 04 fredag og lørdag. Man kan købe billet i busserne eller benytte klippe- og abonnementskort. Husk en natbuskøreplan i bussen næste gang. Tag bussen og kom sikkert hjem.